I 1980 var man stadigvæk hernede på voldgraven. Man skulle finde på noget efter kraftanstrengelsen i 79, hvor man altså havde lavet to sommerforestillinger det samme år. Og for at finde en helt sikker vinder, så spiller man jo, som man altid gør her på voldspillet, Sommer Tirol med Arne Lundemann. Sommer Tirol med Arne Lundemann. Det gjorde man nemlig i 1980, hvor Arne fik lov til at gentage sin glansrolle som Leopold, som han også havde spillet 15 år tidligere i 65. Det var med Ingrid Grønnegård som Josefa, og Ingrid Grønnegård var en del af sådan et relativt fasttømret instruktørteam. Svend Lund var instruktør, Kari Kruse var dirigent, og Ingrid Grønnegård var korinstruktør. Det var de sådan i noget, der ligner 15 år i træk faktisk, fra 74 og så frem til 89. Men 1980 var så det sidste år i den her omgang, man var nede ved voldgraven. Ja. Så skal vi ikke smutte op på volden, så fortæller vi om, hvad der foregik efter 1980. Det gør vi. Jeps. Jeg er nu kommer jeg, det ser jeg i når. Hvad kan jeg betjene herskerbærne med? Jeg kommer jo, de ser jeg smiler. Hvor kan man være mere end et enkelt sted? Vi står her foran Landporten, som jo er vores base til sommerspillene. Det er her, vi rykker hele menageriet op, så vi har omklædning, vi har sminke, vi har hårsætning og det hele herinde i Landporten bag os. Vi er her for lige at fortælle lidt om, hvad der er, der foregår i 80'erne på voldspillet. Fordi efter at man havde købt Slotsmøllen i 79 og var gået i gang med at bygge den om, så blev man lidt nødt til at satse på nogle relativt sikre forestillinger, som man vidste kunne give god publikumssucces. Man spillede for eksempel Den Glade Enke, Flagermusen, Grevinde Maritza. Et lille eksperiment med Kang Kang i 82, som ikke blev den helt store publikumssucces. Til gengæld havde man bare bryster på scenen, det var jo altså trods alt lidt våget. Det virker altid. Men alligevel lidt våget for et, hvad skal vi sige, familievoldspil, som det her jo er. Det var også de her år, hvor for det første havde voldspillet rigtig mange tilskuere, men det var også de år, hvor alting kunne lade sig gøre. Altså Svend Lund havde vilde planer om, hvad han gerne ville have med på scenen. Der var et tog, der kom ned af stien, der var juledampere nede på voldgraven. Mm. Han havde dyr med i alle mulige afskygninger, selvom man jo siger, at børn og dyr er det eneste, man ikke skal have med på et teaterstykke. Men han havde både en and og hunde og heste, og i 85 i Landmandsliv, der havde han simpelthen en levende gris med. Og det var sådan, at den her gris, den opførte sig altså ikke altid, som den var blevet bedt om. Mm. Sjovt nok, det er ikke sikkert, man kan opdrage så meget på grise. Men en dag, så havde den altså bidt to af skuespillerne, så de var taget hen på skadestuen for at blive tilset. Og da de kommer hen, bliver de selvfølgelig spurgt om, hvad det var, der var sket. Så siger de, vi er blevet bidt af et dumt svin. Hvorefter sygeplejersken, som også selv var voldspiller, replicerede, når Erik Bent nu begyndte at bide. Så det var sådan lidt den tone, der var i de år der, i 80'erne. I 86 spiller man Annie Get Your Gun, og så i 87 eksperimenterer man lidt igen, efter at have eksperimenteret med Jesus Christ Superstar i 79, og sætter West Side Story op af Leonard Bernstein. Og det var jo også at gå væk fra, skal vi sige, de her sikre operatter, og dem, som man vidste, at voldens publikum kunne lide. Det var lidt et eksperiment. Publikum var ikke helt med på den. Vejret var vist heller ikke fantastisk det år. Til gengæld var der nogle navne på den rolleliste, som senere er blevet meget kendte. Vi kan nævne blandt andet Ulrik Thomsen, Therese Glahn, Maja Albana, senere kendt sanger, H.C. Leonhardt, som står for at lave uddannelse over på Snohøj i dag. Og ikke mindst John Jørgensen, som jo har været korinstruktør her i mange år. De var altså alle sammen med i West Side Story der i 87. Og så i 88, volden var jo meget landskendt faktisk. Der var ikke nogen konkurrence for andre friluftsspil. Det eneste, der var ud over volden, det var Varde, og det lå så langt væk. Ja, så volden trak rigtig, rigtig mange tilskuere det år. Og for det ikke skal være løgn, så faktisk i 88, da man spiller Sigøjnerbaronen, så optager Danmarks Radio hele forestillingen og viser den i fuld længde i året efter i 89 i pinsen. Så kendt var voldspillet altså på det her tidspunkt. Ja. Men i 89 når man så til 50 års jubilæet, og der skulle ske noget spektakulært. Så det var ned på voldgraven igen. Så skulle vi ikke til at gå en tur ned på voldgraven? Det gør vi. Det gør vi. Så kom vi tilbage til voldgraven her i 1989. Og det var 50 års jubilæum, og så skulle man for første gang spille Sound of Music. Det var faktisk sådan, at Svend Lund havde set Sound of Music på et tidspunkt sammen med nogen fra voldspillets bestyrelse.
Og Svendlund var simpelthen faldet i søvn. Så da han selv kom og foreslog at spille Sound of Music, så synes formanden, nå, er den nu interessant? Du faldt jo i søvn til den sidste vision. Men det gjorde man altså. Året efter, i 1990, der havde man så den indtil videre sidste forestilling på Voldgraven. Vi ved jo ikke, om vi pludselig får lyst til at gøre det igen. Nej, aldrig. Og man sluttede simpelthen med den samme forestilling, som man var startet med tilbage i 72, nemlig Showboat. Så den spillede man hernede i 1990, og i rollerne som det unge par i Showboat, der sås Peter Friis som den mandlige hovedrolle, som er koreograf i år, og så Mette Lund Petersen som den kvindelige hovedrolle. Og Mette er interessant, fordi volden har det jo nogle gange med at blande, hvad skal vi sige, scenekærlighed sammen med noget, der bliver til ægte kærlighed. Ja. Det er du jo også selv blevet ramt af, Jesper, kan man sige. Kan man også sige, at jeg har også fundet mit livs kærlighed på Nyborg Vold, så ja, der er talrige eksempler på det. Der er nemlig talrige eksempler på det. Så Mette vender vi tilbage til i 1991. Der skal vi tilbage på volden igen. Så vi smutter op på volden. Så er vi tilbage oppe på volden her i 91, og som jeg nævnte før, så det her med at blive forelsket i sin scenekærlighed er ikke et ukendt fænomen. For i 91 blev der spillet My Fair Lady, og Svendlund skriver faktisk i sin bog, som er skrevet i 91, at Thomas Frank og Mette Lund Pedersen virkede som et godt par, fordi de havde god kemi sammen. Thomas skulle spille Higgins, og Mette skulle spille Eliza. Og det gik jo hverken værre eller bedre, end at de faktisk blev par også ude i virkeligheden, og er par også den dag i dag. Så det er endnu et eksempel på det her med, at man godt kan blive smidt sammen, når man er på scenen. Op igennem 90'erne, så var det stadigvæk de her relativt klassiske musicals, man spillede. Der var nogle afstikker, Oliver i 93, Guys and Dolls i 94, som også var nye. Og så Hello Dolly i 97, som man heller ikke havde spillet før på det tidspunkt. I 98 spiller man Annie Get Your Gun. Det var så sidste gang, man havde Svendlund på som instruktør efter 32 forestillinger i træk. Det er jo noget af en bedrift, må man sige. I året efter, i 99, så kommer Kurt Dreyer på som instruktør for første gang, og hvor man spiller Oklahoma. Ja. I 2000 laver man så Skandinaviens premiere på Singing in the Rain, og i 2001 ville man så gerne have lavet Crazy for You, men det kunne af forskellige grunde ikke lade sig gøre, så i stedet for laver man Sound of Music igen, og det er jo altid et sikkert hit 12 år efter, man havde lavet den sidste gang nede på Voldgraven. Så kommer der nogle år i træk, hvor man laver, skal vi sige, de sikre forestillinger. Man laver Cassiopeia i 2002, hvad hedder det, i 2003? My Fair Lady, tak. Ja, den var lige røget i svinget. 2004 og 2005 med South Pacific og Showboat. Ja. Og så går man i lidt en anden retning i 2006. Man kan sige, at man havde eksperimenteret enkelte gange i de tidligere år, men i 2006 der sætter man så Atlantis op, den danske musical, og man får endda Atlantis ene forfatter, Sune Svanekær, til at være instruktør på den. Det var første gang, jeg var over til Voldspil, og det var jeg ret betaget af, vil jeg sige. Jeg var ret imponeret over, hvor stor en opsætning man kunne lave. Det var lige at sige, det vidste jeg ikke, man kunne, eller jeg havde i hvert fald ikke set det i så stor stil før. Så kom jeg selv med året efter i 2007, hvor Sune Svanekær stadigvæk var instruktør. Der lavede vi Cabaret. Cabaret, ja. Og fortsatte i det her, skal vi sige, lidt mere moderne spor i 2008 med at lave Evita. Så i 2009 så fik man så endelig taget Crazy for You op, som man jo egentlig gerne ville have lavet i 2001. Og det var også et jubilæumsår, 70-års jubilæum, og dronningen var her og se en lille særudgave. Yeah, yeah. Faktisk på et tidspunkt, hvor vi ikke var færdige med forestillingen. Hun kom nemlig allerede i juni måned, og vi spiller jo altså først fra slut juli til midt august. Så vi måtte sætte noget sammen, som kunne lade sig gøre. Og pudsigt nok også, som du er inde på, at dronningen hun var her den 2. juni 2009, hvor vi optrådte for hende. Ja. Og netop her 2. juni 2019 var hun igen på besøg, nøjagtigt 10 år efter. Det er, og der igen leverede Voldspil også lidt god underholdning til hende. Det må man sige. Det var 2009, og så i 2010 spiller vi Oliver. Et år, som jeg husker, som om at det regnede hele tiden. Altså, men det passer jo også med, at vi skulle være i det gamle London. Vi skulle være våde på scenen hver aften. Gud og være, at de havde ligesom arrangeret efter, hvad vi spillede. Det må man sige. Så i 2011 fik vi Kim Harris på som instruktør, og prøvede også med lidt et eksperiment, kan man sige, hvor vi spillede The Producers, skrevet af Mel Brooks.
det var altså for mig et af de sjoveste år overhovedet på Volden. Vi havde det så sjovt med at lave den forestilling. Det var bare lidt svært at trække publikum, fordi folk kendte den ikke rigtigt. Men vi havde det i hvert fald utrolig skægt med at lave den. Det må man sige. Men så havde der også været de her år, hvor man havde gået i en lidt nyere, moderne retning. Men så synes man i 2012, at man skulle tilbage igen til det, som man kendte, det gammelkendte på Volden. Ja. Og hvis man skal være sikker på at få en succes i voldspillet, hvad spiller man så? Jamen spiller Sound of Music. Gør man også. Men Sommer i Tirol med Arne Lundemann. Lige præcis. Sommer i Tirol med Arne Lundemann, som så vendte tilbage i sin glansrolle som Leopold i 2012. Ja. Og ikke nok med at Arne vendte tilbage, vi fik også Betty Glosted tilbage, og hun spillede så Josefa det år. Og det blev rigtig nok en publikumssucces. Jeg tror, vi havde 18.500 tilskuere eller sådan noget i den stil. Og det var altså efter nogle år, hvor vi havde været nede og sådan på... Ja, det er omkring de 10, ja, det 8, var, 8, 10, 12... Ja, det var nogle niveauer, man ikke havde været vant til i voldspilregi i hvert fald. Så det var starten på nogle år i træk. I 13 spillede vi Cassiopeia, i 14 My Fair Lady, og i 15 Sound of Music. Ja. Alle sammen publikumstræffere, og med Kim Hai som instruktør på dem alle sammen. Så i 2016 vendte vi, kan man sige, tilbage til vores amatørrødder, og satte Atlantis op igen, hvor vi så fik Daniel Bohr som instruktør. Og det var jo sådan lidt pudsigt, fordi Daniel har egentlig boet i Nyborg-området i mange år, men det var altså første gang, at han var instruktør på Atlantis i 2016. Og så i 2017 havde vi vores største publikumstræffer. Toppen af dem alle sammen inden for de sidste 20 år. Ja, så noget af den stil. 23.500 tilskuere til at lave Grease. Og man kan sige, hvorfor vi ikke har lavet Grease før, det er der ikke rigtig nogen, der ved. Men det var i hvert fald første gang, vi gjorde det der i 2017. Kæmpe publikumssucces, som vi var utrolig glade for. Så når vi til sidste år, 2018, hvor vi lavede Singing in the Rain. Og så står vi her med en scene i baggrunden og laver Frøken Nitouche her i vores jubilæumsår i 2019. Og på den måde har vi jo faktisk kommet igennem 80 års voldspilshistorie. Ja. Og jeg synes, det er vigtigt at pointere, at de 80 års voldspilshistorie havde jo ikke kunne lade sig gøre, hvis ikke der havde været de her tusindvis af frivillige i alle funktioner. Altså, det er jo ikke kun dem, der står på scenen, det er dem, vi har talt om. Ja. Men dem fremhæver man jo også, fordi det er dem, man ser. Men der er jo masser af mennesker, der gennem årene har stået med hammer og søm og så videre i hånden og bygget scenen og malet. Der er folk, der har syet kostymer. Der er solgt mad og drikke i vores forskellige salgsboder og restaurant og så videre og så videre. Og jeg synes, det er værd at hylde alle de her rigtig, rigtig mange tusind mennesker, som er skyld i, at voldspillet dels har eksisteret i 80 år, og dels at vi står her i dag friske og levende og kan spille vores... Jeg tror nok, jeg har talt sammen til, at det efterhånden er vores nogle af 60'erne forskellige forestilling, vi altså spiller gennem årene. Så tak til alle jer, der har været en del af voldspillet gennem alle årene. Og vi håber, at jeg synes, det har været sjovt at få fortalt voldspillets historie. Alt det her, vi står og fortæller om, det står altså også inde på vores hjemmeside. Hvis man går ind under det menupunkt, der hedder forestillinger og tidligere forestillinger, så kan man læse rigtig meget af det, vi har stået og talt om her i de her fire afsnit af vores historievideoer. Så gå ind og kig på det på hjemmesiden. Og så håber jeg, at vi ses alle sammen til Frøken Nitouche. Vi ses på Volden